skal I så ligesom tage 10 af, fordi at I skal have et med dem alle sammen, og så et med hvert af dem. Ja, og så skal man ind på appen. Og så skal man trykke på den der i midten, og så edit, og så den der. Og så finder I så det der foto med dem alle sammen. Nu har jeg altså lavet det før jo. Ja. Og så her, der er billedet. Og så går I herhen, og så finder I et foto. Og så fotos. Og så har jeg en mappe, der hedder Christoffer. Og så finder jeg bare et billede. Og så nu gør jeg det kun lige med en, og så bare done. Og så her, der er det jo firkant, og så duer jeg ikke. For det skal være rundt, ligesom de andre. Så trykker jeg på stjernen, og så den der. Og så finder I bare det her billede, de vil have. Hvis nu det der, eller det der. Og jeg vil altså selvfølgelig hovedet. Og nu er det ikke lige det bedste billede, jeg har fundet, men ja. Og så gør det bare tilpas stort, ligesom den der ring, der allerede er der i forvejen. Og nu har jeg gjort det, og det skal man selvfølgelig gøre ved de andre også. Det giver sig selv. Ja. Og så et foto, og så den der. Og så skal man klippe dem alle sammen, sådan at altså midt med dem alle sammen, og så et med dem alle sammen hver. Og så tager man bare etteren, og så done, og så her i der er sådan en lille pil her, som man skal trykke på, og så den der hedder lightning, eller sådan noget. Og nu er den gennemsigtig, sådan at den kan være på der, og det passer jo meget godt. Så er der et, og så skal man bare have den til at passe. Og ja, det var alt for den her video, og jeg håber, I kunne bruge den til noget. Og ja.